eller? Hej. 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 Og velkommen. Velkommen til anden episode. Tanky. Ja. Ja. Og Eller vi vil gerne købe den her. 25%. Den er Og rigtig man god. får Railgun M0, Firebird M0, Twins M0 Det er og sindssygt. Hornet M0. Ja. Og det koster i alt 900. Men Man får det billigere. man sparer 225. Så vi vil Så bøje. køber dem. Vi køber dem. Det er lige meget. Da-da-dam. 3, 2, 1. Nu. Så har vi fået det. 200 krystaller også. Så det er jo Og lækkert. vi har Vi fik også på. Ja, vi har det gode på. Klasse. Fik ingen trucks. yes. Nej, det er lige meget. Vi gider ikke have Men trucks. til gengæld fik vi 200 ekstra. Det er sådan, det ser ud. Yes. Skal vi Så vi vil lige skrive R. Og så vil vi gå over i battles. Og så, når vi går ud af... Og nu er den, Ja, tak Nora. nu er den lidt, nu er det Noah, der spiller. Der er gamer. Og ikke en Miler. Ikke en pro. Så... Ja. Ja, jeg kommer til at dø. lidt mere nu. Ej. Jeg er faktisk rigtig noob. Rigtig noob. Og vi vil ikke bruge drops. Nej. Jeg misser. Måske når vi får 500 eller et eller andet. Jeg er dårlig, mand. Vil du have noget andet på? Nej. Ham der skal dø. Hvem er det nu? Nej, det er lige meget. Tæt på. Jeg rammer aldrig nogen. Tag det der skjold. Det er godt. Hvad laver du? Det der med. Skid. Nej, du fik det. Fik han. Lol. Han skal dø. Flad. Det ved jeg ikke. Lige meget. Nå. Jeg dør. Farvel. Det var hyggeligt. Det er rigtig sjovt. Og vi filmer masser af episoder. Masser. Lige i starten bliver det ikke så langt. Fordi at vi skal lige teste det hele. Vi er ikke så pro endnu. Nej. I må gerne like. Nej, min lyder dig. Også dislike, hvis de er dårlige. Og skriv en kommentar. Ja, skriv en kommentar. Nej, jeg er død. Og skriv hvorfor I har disliket. Ja. Eller like. Ja, eller like. Det klæver vi fra. Gå lige ind igen. Hej igen. Der var Noah, en han lille failede lige. Kom der. Haha. Jeg tøjner lige. Vi tøne. Vi er under. Ja. Jeg er under. Ikke. Ej, så fik han det. Lol. Gør. Jeg kan ikke. Du ramte ikke nogen. Jeg dør. Det er mildgrine. Ja, det er ikke så sjovt. What the fuck? Bare prøv. Tryk. Bum. Så er vi klar igen. Jeg misser meget i dag. Mine. Det er bare Skyd. noget lag. Det var lidt. Ja, det er rigtig godt lavet. Nej. Jo. Flot lyde har vi her. Fra sidemændene. La la. Jamen det der. Hold nu kæft. Jeg tror, han er i gang med at lave lidt med damer. Nej. Det er bare for sjov. Nej. Det er altid for sjov. Tæt på double kill. Jeg fik Første kill for nu. Det var det så ikke. Nummer 3. Godt råd. Nummer 3. Nummer 4.
sker jo. Ej, så kø. Kø. Det må du kraftedeme ikke, det der. Ej. Okay, jeg er meget bedre virkelig. Jeg siger, jeg skulle bare lige... Han skulle bare lige teste. Yes! Lille... Noah går i koma. Jeg har glemt alt det her lortespil. Hvordan får jeg det ned? Og I kan høre Noah, han godt kan lide det her spil. Åh! Han har lige lidt kram. Det var ondt. Skal jeg spille? Nu skal Nej, Emil... nu er det min tur. Ja. Nej, nu skal Lukas Nej, spille. nu skal jeg. Lukas. Jamen, jeg er god. Jeg er også Ved du god. hvad? Nej, Men nu er Hallo Emil. Ja, hallo Emil. Ja, 2 Emil. Det kan I godt høre. Hvis I hører. Jeg vil. Hvorfor går han kun efter? Nej, jeg tror lige, det skal kebabslæg. Kebabslæg? Fuck du lige nitro. Mathias Ibsen. Og Lukas han er rigtig pro. Nå. Og Lukas han snakker ikke så meget, fordi han er lidt fattig. Fattig? Det var en... Ja, Det kan fattig. Det kan hans familie altså ikke gøre noget for. De har kun 10 kroner. Ja, Det siger, at de ikke snakker så meget. ja. Hold nu kæft, Noah. Kun 10 kroner. Det er ikke meget. Ja, du har 10 kroner. Ja, 10 kroner. Og ja, vi fik godt få lidt fattige her. Vi er lidt fattige, ja. Det er ikke sgu Husk at tage en højt. meget højt. Meget højt. Nu snakker du kraftedeme med lidt. Okay. Hvor er din telefon Welcome henne? to the front. Ja. Hvad fanden, hvad nu skal man sige? Du skal sige hej med dig. Welcome Hej to med the dig. club. Velkommen. Vi er rigtig gode til det her Tak. lort. Som vi elsker. Det der tanky online. Nå, det er også noget med, at vi kommer til at starte en... Nej, det gør vi ikke. En Happy Instagram-kanal. Happy ting. birthday, Luna. Jo, det kan vi sgu da godt. Jeg kan lave en. Ja, den... Jeg kan lave en. Jeg laver en Instagram nu. Emil, Og vi den er lægger lidt procent strøm. en ting i beskrivelsen. Og den Vi lægger. lægger et link i beskrivelsen til vores Instagram. Undskyld, den lægger. Kan jeg ikke logge ud af det Det er her? bare fordi, den har lidt strøm, og så begynder den bare at lægge. Viser pro. Og hvad? Ja. Og med vi er gode. Ja. Ikke når det lægger. Lukas han er så god til det her spil. Er det ikke rigtigt YouTube? YouTube. Og det lægger lige nu. Det er derfor, jeg ikke siger noget, det er fordi, jeg er god til det. Det lægger. Nej, det er fordi, du koncentrerer dig. Det lægger. Det lægger. Og den har også lidt strøm. Nå, men. Det lægger så meget, så vi ikke kan spille. Ej, lægger den virkelig. Ja. Hvad skal vi gøre? Don't know. Skal vi slette videoen? Skal vi ikke Prøv stoppe bare den? at stoppe den. Prøv at komme langt. Tryk. Du skal trykke.